Hvad sker der derude? Er I klar til et Fagus Film sommerhit? Er du klar, Jakob? Jeg er fuldstændig klar. Det er sommer nu, og solen skinner. Kig dig i spejlet. Sig, jeg er en vinder. TVM er forbi. Vi skal ikke lave en ski, så kom forbi vores have. Der er noget, vi vil sige. Tak fordi du er en ven, fordi du kom her igen. Til grilleri i gårdhaven og en iskold gin. Skal vi lege og hygge? Bare spise os tyk. Drik nu rigeligt med vand, men først og fremmest bryg. Slagelse til Nordjylland, alle vores venner, alle dem der kan. I er Danmarks elite, hvis jeg selv skal sige det. Prøv bare at høre alle pigerne skrige det. En top 10 arkitekt og en engelsk knægt. Sammensætning, den er sgu da helt perfekt. Så rejser fra jeres plads, os der er mas. Kig hinanden i øjnene og tøm jeres glas. Velkommen her til havefest hos Fagus. Vil det godt du her? Hej drengen, vi er pisseglade for, at I er kommet her til Fagus Film Havefest. Er I klar på alle sammen at give den skal og synge med? 3, 4...